Velkommen til Double D Dance Radio, hvor DJ Knokkelman kommer til jer live fra undertegnedes kælder på Sydfyn. I dag skal det handle om mellemkrigstiden. Men først skal vi have en sang, der går lige knaller den. Det er DJ MNS med Pump My Bass. Er du også træt af dårlig radio? Frederikshavn Gymnasieradio. For dig, der også tænker Kawabunga, når du ser live Havelund. Velkommen mine damer og herrer til et dejligt program her på Frederikshavn Gymnasieradio. Hvis I er i gang med at skrive jeres dansk historieopgave i en kæmpe julebrygsbrænder, så er det nu, I skal høre efter. I dag der skal det nemlig handle om mellemkrigstiden. Med mig i studiet i dag har jeg psykopat og mellemkrigstidsekspert Rolfes Løvstik. Ja, goddag, hej. Ja, men Rolfes, jeg tænkte på, en af de vigtigste genrer i mellemkrigstiden var jo ekspressionismen. Og kan du fortælle mig, hvad laver en ekspressionist? Ja, hvad laver en ekspressionist? Hvad laver en ekspressionist? Ja, faktisk så kan jeg bedst beskrive det, hvis du forestiller dig, hvordan man malker køer. En impressionist ville malke en ko og være betaget af fornemmelsen, bevægelsen og de indtryk, det gav. Mens en ekspressionist ville malke den, til var lige så tynd som min gamle engelsklærer. Ja! Nå, men altså er det ufattelig meget pondus og kaos over ekspressionismen. Og det har jo noget at gøre med, at man i Danmark fra 1915 til 1922 havde brug for fest og farver og udtryk og den slags. Og så forsøger man så at lege med farver og form for at skabe et udtryk af et indre følelsesliv. Det er altså en subjektiv virkelighedsskildring, vi har med at gøre. Ja, okay. Kan du nævne nogle specielle personligheder, der ligesom var fremtrædende på den her tid? Ja, selvfølgelig. Der var selvfølgelig en Tom Christensen, som var storby-romantiker. Han beskrev storbyen og storby-mennesker. Emil Bønnelykke må også nævnes som en storby-hylder. Han så den her tomhed, der var tilbage efter krigen, som en frihed, som gjorde, at man kunne begynde helt forfra, uden at skulle tænke på datidens normer. En anden, det er Broby Johansen. Han bruger mange rystende skildringer af livet bag storbyens facader. Sådan nogle skildringer af elendighed og fattigdom. Ja, fy for satan. Okay. Hvad med futurismen? Kan du forklare mig noget om den? Ja, altså futurismen, den handler om det moderne livs fart og bevægelse. Det er altså skønheden i fart og dynamik, frem for fæsende blomster og den slags, man lægger vægt på. Det er altså ofte storbyen og teknik og industrisamfundets menneskemasser, man beskriver i denne kunstform. Ja, okay. Hvad med kulturradikalismen? Det vil jeg også gerne høre noget om. Ja, men altså kulturradikalismen blev hyppigt praktiseret af folk som Otto Gelsted og Poul Henningsen. Man foragtede ting som det meget gammeldags skolesystem og en viktoriansk seksualmoral og et gammeldags syn på kunst og arkitektur. Derimod så hyldede man frisind, social lighed og tolerance. Man forsøgte altså at opdrage folket til at forstå, at traditionerne ikke nødvendigvis var rigtige, og man turde at bruge begreber som god og dårlig smag. Ja, jeg tror vi siger tak til Rolfes Løvstik, for det er ved at være tid til en time med Torsten her på kanalen. Skal I bruge mere information om mellemkrigstiden, så kan I altid prøve Google. Hvis I ikke skal, kan I også gå ind på lolcats.com. Det er fucking grineren. Nå, men altså, til alle jer godt folk og kommunister derude, kan I have det? Hey, Tos, prøv at holde kæft med den guitar. Ja, okay.